Halløj alle sammen. Nu skal vi spille noget, der hedder Total Accurate Battle Simulator. Det er lidt langt navn. Altså man kan lave sin egen karakter, man kan vælge forskellige baner. Jeg tænker, vi starter bare med en normal kampagne, så kan jeg vise jer lidt af de karakterer, jeg har lavet. Vi har alle sådan dem her, hvor vi har forskellige special characters. Vi har dem her. Det er min mor, der har lavet dem. Det er ikke til det. Jeg har lavet, vi kunne prøve at se, hvem der vinder. En masse hulemænd, eller alle mine special soldater. Jeg kan også godt lide den her. Jeg kan vide, hvem der vinder. Og jeg skal styre en af dem. Jeg ved det allerede. Ninja. Ja, ninja. Og så skal vi også lige have en konge. Det er jo ikke han. Det tror jeg er herinde. Og konge. Der. Ja, okay, så ja, hvem vinder? Hvem vinder? 9 katapult, faktisk. Vil du se? Hvem vinder? 9 katapultmænd og eller alle de forskellige slags special soldater, jeg har lavet. Lad os se. 3, 2, 1. Blue team blev i hvert fald destroyed. Så jeg har en idé. Vi sletter dem. Hvem vinder? Denne her, som der er mig. Imod alle dem her. Okay. Hey, come on. Lad os lige se, hvis vi lige... Jeg dør. Og ham der. Død. Hey, jeg vandt. What? Så prøver vi det med en anden form for karakter. Så prøver jeg lige med ninja. 3 ninja. Au. Det der gør så ondt. Vent. Eller, okay, vi er i hvert fald. Dig der, er du levende? Nej, det er du ikke. Hvad? Er du levende? Nej, det er du ikke. Er du levende? Okay. Det er han i hvert fald ikke. Jeg har en rigtig god idé. Vi skal i hvert fald finde et andet map til min idé her. Har vi en bane, hvor der er et slot. Hvis der er det, så skal vi i hvert fald bruge det. Og et slot.
Hvis der ikke er et slot, så har jeg en anden idé. Et øjeblik. Sådan der. I hvert fald, jeg har en idé til, hvad vi kan lave. Vi går lige ud herfra. Her. Og så går vi den. Jeg tænkte create new content. Ja. Herinde, der kan man lave sin egen. Hvis jeg går herover, så er alle dem her lavet. Så skal vi lave en god samurai, havde jeg tænkt mig. En som der ikke har nogen special powers eller noget. Bare en helt normal samurai. Med godt. I hvert fald, det bliver ret sjovt. Man skal jo også have noget, som der rent faktisk er noget. Nu tænker jeg lige et øjeblik. Og så mangler vi lige et mundbind. Det kunne være fedt på ham. Og han skal under den, hvor man ikke kan se den. Det er også ret fedt. Se, hvor er det mundbind, jeg taler om? Det var den der? Ja, det er den. Det er ikke et mundbind, det er en helt maske, men i hvert fald så skal han være blå eller rød. Våben. Jeg synes bare, det kunne være fedt, hvis han havde kun en riffel. Jeg ved, at riffel, de er hernede. Et eller andet sted. Hvor? Det er lidt sådan nogle special guns. Og det er det. Det er ikke det, jeg leder efter. Kom nu her. Det her. Det er, hvad jeg kan lide. Lad os se ham. Hvad gjorde du lige? Nå. Wow, han er god til long range. Du ved, hvordan skal gøres. Bare fyr det af. Ja, tak. Du fyrer lige igennem holdet. Fyrer igennem det der hold. Du skød. Kan man ikke bare tabe en gang? Tab nu en. Hold fast, hvor ham her er god. Det er nu. Vi skal bare se, så tager vi et billede. Det er det perfekte billede. Jeg plejer altid at bare gøre, så mine koster 0. Description. Jeg gider ikke at skrive noget. Bare G. Det er bare sjovt at skrive G. Så er det her. Navn. Eller det.
Sådan der, jeg er stadig bare lidt til samurai. Det er fordi, så er det bare sådan der. Så tænker jeg, har vi ham, hvor er han? Det er samurai. Så skal vi adde ham til et team. Hvem har flest samuraier? Ninjaer. Jeg tænker, han kommer ind på ninjaer. Far, jeg har lige brug for din hjælp. Den her samurai, jeg kan ikke adde ham til det her team. Nå, jeg er i gang med at lave et nyt team. Sorry. Ja. Det var ikke det der. Først vi går lige se nu hvor vi er herude. Der tænker jeg her et brand new team. Et øjeblik. Så samurai. Fedt. Et team, der hedder Samurai. Vi skal ind og lave en ny en. Ham der, han skal faktisk med på et team. Han er allerede på et team, men ham her. Du skal på et andet team. Du er allerede oppe. Desværre. Nå, vi har kun en på samurai lige nu. Men så skal vi lave samuraiernes banner med. Så. Nej. Vi starter kun med den der samurai. Så skal vi prøve at spille en bane, hvor der er nogen, som der ikke er på det hold, som de burde være på. Det her, det ligner noget slot. Så vil jeg lige gå ned her. Kan man gå herind? Tænkte jeg, samurai. Nå jo, vi skal add. Hov. Hvad var det, jeg stod deroppe? Lidt blå ting. Så er bare. Og så tænker jeg, på samuraien, så er det fordi, det er en samurai, det der. Det er også en samurai. Det er samuraiens konge. Det kunne også være ret fedt at have. Det er så en devil. Og så samurai. Det er ham, som jeg har. Og så bannermand.
også kunne være ret fedt, fordi det er sådan en samurai-gruppe. Soldater. Okay, blue team blev destroyed. Slet. Sådan der. Slet. Samurai. Samurai med en rifle. Så skal vi også lige herovre gør firkant. Ja, jeg tager. Okay, Sarah team get destroyed. Gør det. 1, 2, 3. Det her, det tror jeg er godt imod hinanden. Jeg ved det ikke helt. Lad os prøve. Sæt vi kamp om 3, 2, 1. Kom nu.
med slanger. De har lidt for mange slangeskytter, synes jeg. Hvad nu hvis vi prøver den der? Jeg har en rigtig god idé. Hvis vi lige prøver at gå ud her. Map Creator. Map Creator, ikke den der, hvor der står map, og så CREA. Ja, Map Creator. Så bruger vi måske resten af tiden. Den der. Et helt flat island. Så kan vi map create. Så vi laver vores egen land. Der jeg laver et slot. Jeg kan ikke bygge. Se. Hvordan gør vi her? Jeg tænkte, hvis man kan rotere. Rotere. Hvordan man roterer, det ved jeg godt nok ikke. Altså det her, det synes jeg ser ret fedt ud sådan. Så skal vi bare finde ud af. Der er noget jeg lige vil finde ud af, hvordan man laver. Ja, det der, det er faktisk rigtig godt. En lille vandsø her. Så hvis jeg går ned i vandsøen. Og her, det her er en skulder. Den er ret fed. Se. Der. Se her, så er der et tvivl. Er den farve, som jeg ved. Jeg tror, det kan blive fedt, selvom at det er alt det er bygget med jord. Ja. Et helt slot bygget med jord. Måske er det lidt kedeligt, jeg ved det ikke. Hvad fald? Jeg synes, det er ret fedt. Det her spil, jeg har ikke prøvet det særlig meget. Jeg tror, jeg hentede det i forgårs eller et eller andet. Eller min far, han hentede det til mig i forgårs. Og så tænkte jeg, at sådan her. Se her. Ja. Altså det her, det man kan bare lave direkte kæmpe.
Så vi har sådan der tag. Så hvis det går, og så der. Det synes jeg er fedt. Så kan man gå op ad trappen, ind her, der kan være soldater, og så tænkte jeg, at man kunne lave sådan en, hvor at den kunne gå ud her, og så kunne den gå opad, og så kunne du så folk deroppe. Så ja. Jeg synes, det er ret smart at bruge bugger i det her spil. Hvad? Fedt. Så hvis vi har den der. Og så stiller vi de blå her. Der er det banen. Og min far. Er det P på play? Ja. Nu, ja, lige meget, jeg har fundet ud af det. Så tænkte jeg, vi skulle stille en masse med rifler sådan her, der bare står. Så har vi bare en masse af dem her slangebuer. For det er buske, der jeg bruger. Og så har vi nogle røde på taget, der sidder de guns og venter på, at der sker noget sjovt. Det kommer der i hvert fald til. Der er en masse slangebuer. Og så hvis vi går nedad, så når vi går her til samurai, 1, 2, 3, 4, 5, og så stacks herinde, der bare stacks. Jeg stok. Så vender vi den lige. Så tager vi også lige nogle. Så der er en masse sværmænd derude. Og så tænkte jeg heroppe. Det er kun riffelmænd, der er tilladt.
så skal vi have en, så der er det king. Og det er king. Det skal jeg også have sådan. Altså det går ret godt. Vi har en masse heroppe. Altså vi har også nogle nede med. Hvis man kunne godt sætte lidt ninja der. Og lidt som det sidder og skyder her. For de blå. Så kan dem her tage en fight, imens jeg tror jeg skal styre en af dem. Der var. Så tænker jeg, at det kunne få en masse af dem her. Så vi får deres konge af den her. Eller den der bestemmer over ham her. Hey, det. Okay. Det er okay, you know. Det her. Nå jo, det er fordi, ja. Ham her nede, en konkurrent, et skjold, og så har vi den der til at sidde ovenpå. Så har vi en masse af dem her. Free! Et øjeblik. Spillere imod 101 spillere. Blå har 114, rød har 101. Men rød, de har et helt slot, eller en hel base, og de andre skal prøve at invadere basen. Og så siger vi det, 3, 2, 1, fight. Au! Det er det først. Nej, jeg tror, jeg lavede lidt utæt. Vi venter lige på, at der ikke er mere læg mere. Vi venter lige på, at der er nogen, der er blevet dræbt. Jeg kan ikke vente med at tage ham her. Hvem bliver dræbt her? Så det var dem her. Jeg har været på det her hold. Er der blot hernede? No, don't.
Au. Ja. Jeg vil tro mange af mine er døde. Vi tager lige ham her. Nå, okay, nu det er dem her. Hvem vinder? De blå kan se, de har det ikke særlig godt. Kom nu, lav en comeback blå. Jeg hæpper på rødene. Lav en comeback blå. Det må simpelthen være for dårligt blå. Okay. Det her, det er hvad jeg kalder extremely svært at bære. Skal jeg gå rundt? Kæft for dig. Ej, hvad skal I gøre? Ham der. Ham der. Det er godt være. Der må være nogen dernede. Okay, nu hætter jeg på blå, fordi jeg er en blå. Jeg kan... Nej. Oh, crap. Ej, det var så Mikus. Har jeg nogen med battle axes? Havde du en battle axe? Havde du en battle axe? Havde du en battle axe? Okay, nej. Det er en ret fed en, men så går vi lige ud her. Så. Yes. Det kunne være sjovt at spille en normal kampagne med normale soldater. Lad os prøve det. Hvis vi er over 1, så tænker jeg en masse mammutter versus en masse mammutter. Au. Hvad nu skal vi gøre til en mammut? Jo. 9 mammutter versus 9 mammutter, så er det åbenbart. Der var i hvert fald nogen, der tabte, og nogen, der vandt. Spire personer her. En masse spire personer.
versus... Så, 3, 2, 1. Oh, Brad. Jeg tror, Red Team tabte. Gjorde det ikke? Det er sådan, at han har evnen til at tabe. Elsker det. Jeg elsker det at spille. Det er bare så sjovt. Den her. 100 af dem. 108 af dem der. Versus 108 af dem her. Jeg venter altså på, at der er 108. Nå, der er 108. Nå, det er også 110. Det er 116. Nå, så giver vi også lige 118. Nå, så kommer den også lige her. Og shot er 122. Sådan der. Ja, lag computer. I ved ikke, hvor meget det lagger for mig nu. Se det der. Jeg kan ikke rykke mig. Wait, det er en jeg synes, du vil. Spillet kunne så dårligt lide det, så den bare gjorde, så den bare fik mig ud her igen. Fem af dem versus 6 af dem. Okay, red tab. Altså det spil, det er ret sjovt. Jeg tænker et øjeblik. Jeg siger bare, vi ses. Hej hej. Ha' en god dag derude. Adios, amigos.